Hej, mit navn det er Morten Halberg, og jeg vil bare lige byde velkommen her i min klinik her i Psykologhuset Vesterport, og lige vise dig, hvor samtalerne foregår. Kom indenfor. Som du kan se, så har jeg et skilt her på min dør, så du altid kan finde mig, og du venter selvfølgelig ude i venteværelset, hvor jeg kommer ned og henter dig. Men herinde kan du se, at der har vi mine 2 stole, hvor vi sidder. Hvis vi er flere, så har vi også lidt flere stole her. Og som du også kan se, så har vi et meget fint lys herinde i lokalet. Herover sidder jeg typisk. Der kan du se, der er en tavle, som jeg tit bruger til at skrive på undervejs, mens vi taler sammen. Det kan vi aftale nærmere, men det plejer at fungere meget godt. Og herover vil du så sidde. Vi har også et lille bord med noget vand, hvis vi får brug for det undervejs. Og lad mig bare lige vise dig sådan et lille view 360 grader her rundt i lokalet. Det er sådan, der ser ud her, hvor jeg holder til hverdag. Så vil jeg glæde mig til at høre fra dig. Du er altid velkommen til at ringe til mig, så vi kan snakke lidt nærmere om, hvad du har brug for og behov for. Det gør du ved at ringe på telefon 22 30 19 12. Vi taler ved. Ha' en god dag.